Jeg har været her i 40 år og har været meget glad for de 40 år, fordi der har været meget frit at være her, og mange venner og bekendte rundt omkring, og mange er hængt ved i 36-37 år. Så vi kom ud på Gejl Nordstrand, fordi vi havde hørt om, der var kommet en ny plads, og så ville vi ud og prøve den af, og tog her ud i pinsen det år, det startede, og fandt ud af, at det var alle tiders. Så vi fik en fastlæggerplads, for det var der rimelig mange af lige på det tidspunkt, man kunne få. Så det fik vi på det tidspunkt, og så har vi så været herude siden, ikke også, fordi vi er meget, har været meget glade alle sammen for at være her. Det har altid været planen, at vi ville blive her lige fra dag et af, fra vi kom her. Vi synes, det var alle tider så at være her, og det gjorde både børn og det hele. Men der er jo meget plads til os, og det er jo ikke sådan, at man ligger lige op ad hinanden og ikke kan være sig selv eller noget. Altså, der er god plads der imellem. Og det betyder meget for folk også, at man kan ligesom være sig selv også, og man kan gå rundt til folk, ikke, og snakke med dem, når man kender så mange. Der er kun én weekend, jeg ikke har været her siden påsken. Og så får jeg så en weekend eller to her i efteråret, hvor jeg skal til fødselsdag, så ellers har jeg været her. Og hele ferien bliver holdt herude også, sommerferien. Katten er med hver weekend, og børnebørnene er med sådan cirka hver anden weekend. Ja, den største udvikling, altså der har vi jo fået lavet om, så vi har fået luft på pladserne, fået fældet mange træer, og vi har fået lavet svømmepøl hernede, og ja, så har vi fået nye toiletbygninger, som har betydet meget også jo, ikke? Med badeværelser og alt muligt også. Det vigtigste for mig ved at komme på camping, det er, fordi jeg kan slappe af herude og koncentrere mig om andre ting. Der går man ikke og laver noget fra man kommer til man går hjem. Der kan man slappe af, og man kan cykle en tur rundt i området, som jeg også gør en del af, så kom ud og se det. Så det er vigtigt.